stjålet, det er hunden, den allerede kender adfærden med at sætte sig ved døren og på playsportet. Men man kan også bare træne sit specifikt. Og ligesom, det vil jeg lige vise, hvordan man kan gøre her. Og det kan man også gøre med en helt ung valp. Afhængig af, hvis man gerne vil have kommandoen på lidt tidligere. Men man får ligesom hunden til at være interesseret. Og sit. Fri. Det var dejligt. Så man går ligesom rundt. Nej, det er ikke rigtigt. Sit. Det er fri. Ja, det var godt. Så der, jeg gav ligesom kommandoen igen, sådan der. Og det, som hun ligesom fortæller mig her, det er, at den deroppe, den er nok lidt sjovere. Men prøv igen. Sit. Fri. Så lad os tage den her, som hun synes jo absolut er det fedeste i hele verden. Det, man så gør, det er, at man bare går rundt. Sit. Ja! Åh, det var rigtigt. Åh, der er vi. Og så kan vi ligesom prøve det igen. Sit. Ja! Det var godt. Rigtigt. Ja, vi prøver en gang mere. Sit. Åh, det var godt.